Det er sygt overspringshandling, så bare det hele bag i sofaen fuld. Kender jeg godt derhjemme. Ja, det er jo alt det, man lige pludselig skal bruge, man ikke gider at vise frem. Så... ind under gulvtæppet. Ja, ja. Hvad fanden har vi rådet selv ud i, Rannis? Jeg havde det ikke, vel. Det er godt, vi ikke blev elektrikere i hvert fald, ikke? Nej. Jeg havde lidt problemer, vi er ved at sætte nogle nye lysstørsler ind. De er altså lidt bedre, de her. De har en lidt anden lyseffekt. De her, de er meget gule, jeg ved ikke, om man kan fornemme det. Men når man optager video, så kan det godt blive lidt irriterende. Så, Det bliver lækker videolys til jer. Så selv tak. Og I kan hoppe over på fotoskanalen. Hvad hedder sådan noget? Oh, nice. Kontor makeover. Hoppe over på fotoskanalen, der kan I se det hele. Jeg laver lidt ekstra materiale også på det her på kanalen. Det var godt, at jeg blev kameramand og ikke elektriker, hva'? Jeg er fuld. Okay, nu hænger den kun i ledningen. Okay. Men de er til gengæld, de er så tykke her. Ja, ja. Og på beslag, så... Nej, hvor du god der. Nå, så skal vi... den der liste der, den har vi kæmpet ret meget med. Ja. Men det, man skal skubbe den sådan til siden, og så skal man vippe den ned, men det... Det har vi helt på fundet af. Det hænger kun i den der satan der. Lige her den parallelt med det der udgangshul der. Som man siger. Parallelt med udgangshullet. Fuck, det lyder fedt. Jeg ved, at jeg har noget, det går. Hold kæft, mand. Den liste fik vi sgu da ikke før. Nej, det er sådan ekstra lækker. Nå, så kan man se, hvordan det er installeret derinde. Pisse ulovligt. Det er nok, det er faktisk nok skide ulovligt, det vi laver i gang i her. Nå, Ronny. Tror den er der. Nu må vi se, om du har lavet det ordentligt. Prøv. Vi tænder herovre. Nej, Ronny! Det er ja, hvor får vi fedt lys her. Og nu er jeg jo et dværg, jeg kan jo ingenting se ja. På den stol der. Så kan du lige stå på bordet der. Er det iskaffetid? Mille. Viner. Viner Minage. Iskaffe. Skal I lige se, hvad jeg har købt der? Jeg ved ikke, om I så sidste vlog, eller til jer, der gjorde det, så snakkede jeg om den her lille nye ting her, jeg gerne vil have. Jeg har fundet noget på boksen her. Ja, skal I bare se. En Atomos Ninja 5 Plus, som er sådan en lille monitor, jeg kan bruge til mit kamera. Og så har jeg købt en ret stor harddisk til den, en 2 terabyte, sådan så jeg kan skyde RAW på mit kamera. Det bliver et projekt for 23. Jeg mangler stadig lige at få nogle beslag til den, så jeg kan sætte den fast på kameraet. Og så skal jeg også lige have nogle ekstra batterier og en kortlæser til det her kort her, som jeg ikke engang kan huske, hvad hedder, men det er sådan nogle ret store, nogle I kan se her. SSD Mini bliver det kaldt, 2 terabyte. Der mangler jeg simpelthen kortlæseren til at kunne overføre filerne, inden jeg kan opdatere dem sådan noget. Og det bliver meget sjovt. Det skal jeg sidde og lege lidt med her de næste par uger. Ej, fuld, der er kommet farve i herovre. Ja, ja. Så kan du lige styre det derovre med forskellige... Så vil jeg bare. Det er meget fint. Også din cykel kommer også op. Vi fik lige fikset den, vi synes den hang lidt for langt ud. Ja, det kan I se over på Footies kanal. Og det skulle blive meget pænt, synes jeg. Nå, nu skal jeg jo snart have en ny bil igen, så nu sidder jeg og kigger på, jeg har også noget korttidsleasing, så der går hver fjerde måned, så skal jeg have en ny bil. Så nu tænker jeg faktisk sådan en Toyota Yaris Cross her. Jeg synes, den så meget fed ud. Den har masser af udstyr i hvert fald. Der er både adaptiv fartpilot, og så er der et soltag i den, og ja, der er i hvert fald lige så meget udstyr som en Hyundai, så der tænker jeg umiddelbart, at jeg skal skifte den her i starten af januar, min bil. Nu har jeg fået samlet lidt skrald nu. Gennem det her. Jeg havde sgu desværre den der chicken curry der. Den havde jeg glædet mig til. Så nu tjekker jeg bare, prøver bare sådan en rødløgsburger eller noget. Lad os se, hvad den kan. Nu stiller vi som Karsten. Kommer panseren også efter dig, Randy. Han var efter Karsten, mand. Så to Big Macs, to cheeseburger og en rødløg. Ej, det er så smart med uret der, hva'? Så betaler du lige med uret. Tak. Hey, var du glad for dit lys. Yes. Så virker det. Yeah. Det hele, så behøver man ikke tænde lidt af det bare. Ja, der er sgu da noget galt her. Fået to? Har du fået to? Har du betalt for to? Jeg har kun betalt for én. Okay. Det er gratis McDonald's, mand! Super! Og, så er det en, og det er ikke lige sådan en cheeseburger eller et eller andet, vel? Det er en ret dyr, ikke? Altså, vi snakker
De koster 103 kroner. Så der er for, jeg har fået 100 kroner gratis McDonald's. Tak McDonald's. Det er mig også meget reklame, jeg har været for McDonald's. Selv tak, hva'? Selv tak. Har du prøvet at få gratis McDonald's, hva'? Aldrig nogensinde. I din store, lange McDonald's karriere, så har du aldrig fået gratis McDonald's? Det tror jeg ikke. Jamen, så er det jo spørgsmål, om jeg tror, jeg kan spise den to der. Ja, ja. Challenge. Er du presset nu? Du har kørt den første burger igennem? Ja, godt med. Normalt så vil jeg kun kunne spise en, ikke? Men man smider altså ikke en gratis burger ud. Det må man ikke. Nej. Så jeg kom hjem, det er dagen efter. Tusind tak, fordi I har set med i dag. Jeg vil efterhånden snart runde vloggen af. Jeg vil også bare sige tak til jer, der har fulgt med her i 2022. 2022 er ved at være ved vejs ende. Jeg planlægger selvfølgelig en masse her på kanalen til næste år. Så tusind tak, fordi I har set med. Vi ses i det nye år. Ha' det rigtig godt. Hej.